Jeg hedder Gitte. Jeg sidder som CEO på Convene Danmark. Jamen for os, i og med at vi selv har drevet vores inkasso igennem flere år, var det vigtigt for os at finde en partner som Alectum, som har lidt de samme kerneværdier, som vi har. Og køre hardcore KPI'er kan være rigtig gode. Det var ikke lige det match, vi søgte. Så derfor var det et meget naturligt valg, og med ro i maven, at vi sådan ligesom kunne sige, jamen okay, vi har de samme værdier, som Alectum har, og vi sætter stor pris på, at man behandler patienterne godt, da det er rigtig vigtigt for hele vores virksomhed, at kunderne kommer tilbage, patienterne kommer tilbage. Så derfor var det egentlig meget naturligt, at valget gik på Alectum, fordi at vi deler lidt de samme værdier, som vi vægter højt. Jamen altså, det vi lægger rigtig stor vægt på i vores forretning, det er, at man behandler kunderne godt. At selvfølgelig skylder man nogle penge, og dem skal vi selvfølgelig have hjem. Men at man ligesom går til tingene på en god og menneskelig måde. Og at vi kan i vores fag have med nogle patienter at gøre, som måske ikke har de fleste midler at gøre med, men at man alligevel finder en fælles vej og bliver behandlet godt. En anden ting for os er jo også, som bare et kæmpe win, i og med at vi godt vil ekspandere lidt til andre lande, er at Alectum benytter de samme systemer rundt omkring i Europa. Så derfor vil det være nemt for os, hvis vi åbner op i, lad os sige, i Tyskland eller Holland, at man så bare kan adapte Alectum ind i vores system. Jamen, vi fandt egentlig hurtigt ud af, at vi havde behov for at outsource vores inkasso. I og med at vi vækstede, så har vi brug for at finde en partner, som kunne adapte lidt ind i vores filosofi og vores måde at drive butikken på. Og derfor startede dialogen op med Alectum, og det blev lige pludselig meget naturligt for os at gå den vej. For os er det rigtig vigtigt, specielt for mig, i og med at jeg sidder i Danmark, og vores hovedkontor ligger i Oslo, at jeg har brug for en god rapportering. Jeg er nødt til at vide, hvor er vi henne i processerne, og det kunne Alectum tilbyde os. Og der er en stor jeg føler, at vi bliver taget meget seriøst på en god måde. Der er statusmøder, der bliver fulgt op på tingene, der er en kort svartid. Vi kan jo, når vi snakker med vores kunder omkring Alectum, så er der gode og varme ord omkring den. Så ja, jeg vil egentlig bare sige, at for os var det et naturligt valg, og vi føler os egentlig trygge i det, vi er landet i. Og det har været helt klart den bedste ting for os at outsource vores inkasso. Og så er det så Alectum, der har fået den, og det er vi yderst tilfredse med. Vi kan se, at vores cashflow har forbedret sig, eftersom vi startede op med Alectum. De har et helt andet fokus og en helt anden måde at gå til sagerne på, end vi hidtil har gjort. Som vi selvfølgelig nyder rigtig, rigtig godt af den dag i dag.